Hej og velkommen i den her video. I dag skal jeg vise, hvordan man kan lave en helikopter. Vi skal bruge nogle papirer. Lige meget om det er foldet eller ej. Og en saks. 2 ting. Så skal jeg bare gøre sådan her. Klip papir sådan her. Sådan. Og så klip det her halv midt over. Voilà. Så skal du folde det sammen. Så skal du gøre sådan her. Hvis du gerne vil, så kan man male på dem. Og så burde man også sætte noget tag på, men det har jeg ikke lige nu. Voilà. Så er der lavet en helikopter. Nu skal vi se, hvordan den flyver. Husk at like den her video og sætte en kommentar. Tak.